Programmet præsenteres af Oddset. Erik Marksen, I slår ikke jer fire i dag. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? En følelse, jeg nærmest har glemt. Det er helt fantastisk dejligt, vil jeg sige. En følelse af forløsning, en følelse af... ja, man har haft kniven på struben, og jeg ved ikke, om den er væk, men den er i hvert fald lidt længere fra struben nu. Og så er det... Så må du gerne spørge mig, eller det er mig, som... Jeg havde lidt små kuldegysninger, da kampen blev fløjtet af, og de sang dernede. Og det der med, at man kan se, hvordan en kommende arbejdsuge lige bliver 5-10% lettere, og hvor glad alle folk er. Altså, det betyder sindssygt meget. Hvis vi skruer tiden lidt tilbage, jeg tror, det er 3,5 minutter inden i første halvleg, så scorer det jo fuldstændig vanvittigt godt mål. Hvis du kan prøve at beskrive det mål, hvordan ser du det selv? Vi har et indkast i højre side, og så tror jeg, at jeg vil hætte den væk. Jeg kan ikke huske, om den når at hoppe. Men under omstændighed her, så får, tænker jeg, den får en på lampen, og så stod jeg den skoppe på. Var den indøvet i det mål der? Nej, jeg vil sige, det er mere sådan en improvisation, jeg tænker. Der er ikke nogen andre, der vil have den, så kan vi lige bare klappe dog. Så vi skal åbenbart, det skal vi ikke øve så meget. Vi skal bare sørge for, at den havner mig, så ja. Men Erik, det her med målene, nu scorer vi 4 af slagsen i dag, og vi har ikke været vant til at skulle se så mange mål i sæsonstarten her. Hvordan kan det være, at I laver 4 af slagsen i dag? Fordi jeg sætter også godt i gang, som jeg ser, det løsner lidt op. ja, hvad fanden gør lige det? Altså, nogle gange er det bare sådan, ved hårdt arbejde, så på et tidspunkt, så får man hul på bylden, og det synes jeg er det, der er tilfældet i dag. Jeg under Nico for eksempel til sidst at få en puttet ind. Han arbejder stenhårdt og har gjort de første 8 kampe af det med nu. Og har ikke lige fået puttet over stregen, og det har han fået rigtig meget lort at høre for. Så det synes jeg fandme er en fornøjelse, at han får lov til at putte en ind. Og det håber jeg på. Og starter en steam for ham. Og så ved jeg sgu ikke lige, hvad ellers forklaringen er, udover at det fandme ikke bliver med at være så uheldig i så mange gange kampen træk. På tidspunkt skulle det ske. Et sidste spørgsmål, Erik. Det må føles rigtig fedt at få den her første sejr i Superliga-sæsonen. Men er det ekstra godt, når man slår ærkerivalerne fra AGF? Mm. Det er ekstra godt. Det er lige 5-10%. Specielt når jeg bor i Aarhus, så kan det godt mærkes, at altså, så hellere det her end på udebane i Helsingør. Selvom det har været vigtigt, ligegyldigt hvem jeg har mødt. Tak for det, Erik, og tillykke med sejren. Ja, tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.